Det her, det er Danmarks bedste controllerspiller. Men er han nu også det? Fordi det her, det er nemlig Max Maximus. Og han var den allerbedste controllerspiller i Knockout Cup'en. Og I mødes nu i en 1-1. Er I klar? Ja. Let's go, man. Max er over på Xbox, du er på PlayStation. I begge to har paddles, fordi du bruger en strike pack, så der er absolut ingen her, der kan whine over noget som helst her. Du har bedre aim assist. Og boys, vi spiller altså først til 5. Ui, vi er allerede i gang her, gutter. Helt varme. Åh nej, okay, han slår mig. Man skal ikke komme tæt på en controller-spiller. Den chance er kæmpe fordel her, fordi han allerede ramt en masse. Okay. Ui, nu vil jeg have fuld styr på boksen der, det er ikke Shivar. Oh, yeah. Ui, bliver ramt der igen. Ah. 1-0 til Dexy her, Max. Du skal lige op i gear her. Han er godt ude af starthullet. Ja, han rammer mig ordentligt. Åh oh, nej. Ikke der igen. Vi skal væk herfra. Ui, du er. Dexy, han er altså helt varm. Han er inde i hovedet på Max PT. Står altså 1-0 til Dexy her. Og det sjove er, at Dexy på PlayStation 4 controller. Max, han er på Xbox controller Elite. Hvad er bedst, Xbox eller PlayStation controller? Det vil jeg rigtig gerne kommentere under videoen. Oj, det er skidt på. Nej. Max, han laver fuld hovedpine på det der. Du, jeg troede, han bare ville blive derinde. Nej, han havde andre planer. Ikke der igen. Dexy er altså foran 2-0 her. Han tager væggen åben på ham. Dexy forudser, at han Wait, what? Har du problemer, Max? Ja. Jeg forstår ikke, hvordan han skyder igennem min væg. Det er et lille trade, Åh. Oh. Oh. 3-0 til Dexy her. Der bliver altså lige buet, Max. Hvad sker der der? Jeg har ingen match. Kom så, Max. Du kan gøre det nu. Du er helt varm. Sådan der. Max får high ground her. Men bliver stinkbuet. Stinkbuet. Oh. Så var længere. Så var bæren. Okay, Max han stopper faktisk Dexys pus her. Prøv at tage pres op. Ja. Der er så god. 130! Yes! Let's go! Altså, der laver han altså fuld controller. Jeg havde ikke lige regnet med den der. Jeg havde lige tænkt, at vi går den anden vej. Det virker rigtig godt for ham, når du går offensiv. Der var helt jeg tror bare, jeg går offensiv. Det er det, der virker. Der står altså 3-1 til Dexy nu her. Max han er altså i gang med at lave en young comeback. Åh nej! Okay, den var ikke min, den var. Max får high ground her. Åh nej, det hælder bare. Hvordan smadrer du min floor? Så kom. Hvordan? Du fik ikke at gennem kolen. Hvad er det der? Oi, Dexy laver altså fuld hovedpine på Max her. Ja. Jeg tror du vil gå offensiv. Det gør vi jo. Oi, det er altså, det er altså... Oh, nej, okay, det var lidt forkert der. Dexy, 4-1 her. Max, der er også presset. Du bliver bare så tør for match igen. Der er så 4-1 her, Max. Du har altså fået et point mod den allerbedste controllerspiller i Danmark her. Ja. Ved ingenting. Åh, for satan. Ah. Dexy, 5-1. Du er stadigvæk Danmarks bedste controllerspiller. Men i hvert fald tusind tak, fordi I begge to kom. Og tusind tak, fordi I derude, I så med. Vi ses. Hej hej. Vink. Vink med controllerne.